Vi fra Erhvervshus Hovedstaden har lavet den her bog i samarbejde med DI Handel, CBS og Erhvervshus Midtjylland. Vi har lavet den, fordi brug af kundedata er super vigtigt i forhold til at være mere lønsom i din forretning. Vi har nogle modeller, der giver nogle spørgsmål, og det er vigtigt, at du overvejer, hvad er svaret for din virksomhed. Så derfor inviterer vi dig at bruge den her bog som ramme for at blive bedre til at udnytte kundedata. Vi glæder os til at tage rigtig godt imod dig. Vi har gjort det let for jer og samlet de vigtigste modeller i forhold til at bruge kundedata i den her bog. Vi har endda lavet en proces for jer, hvis I har lyst til at komme til os i Erhvervshus Hovedstaden og få 2 møder, noget inspiration fra hjemmesiden, en benchmark, og så kan I blive henvist videre til nogle private aktører, som kan hjælpe jer videre ud i brug kundedata-universet. Man kan bruge en af modellerne i bogen, eller man kan bruge flere, eller alle. Men Thomas, hvad er det egentlig for nogle modeller? Jamen, når vi snakker om yndlingsmodeller, så har vi jo vores store model for at bruge kundedata, og det er selvfølgelig en 2x2-matrice. Og det er meget vigtigt for alle virksomheder at vide, hvor er vi egentlig? Hvor starter vi hen? Hvad er vores udgangsposition i det her? Og det har vi her, så man kan kigge på, hvad har vi af motivation? Hvor meget synes vi egentlig, vi har kundedata? Og så bestemmer man sådan set selv, hvor er vi hen? Fordi for hver af de 4 situationer, hver af de 4 punkter herinde, så er der en anden opgave, der stiller sig for en virksomhed. Så nogen skal finde data, nogen skal finde motivation, nogen skal finde den forretningsplan, der indfrier, at man bruger sine data på noget. Så det er meget vigtigt her. Og det har vi altså et par sider her, og der er også rigtig god plads i den her bog til at lave noter. Hvorfor tror vi egentlig, vi er her? Fordi det er jo sjældent en, der skal svare på det her. Det er jo allerbedst, når man sidder et par stykker sammen i en virksomhed og diskuterer, hvor er vi egentlig hen i det her ting. Og det er jo lavet så smart, at man kan rive en side ud, så man kan have et mål. Ja, du må altid gerne prøve. Fordi så har vi nemlig noget til en slags workshop og en diskussion, vi kan tage med videre derfra. Så model nummer 1, det handler om, hvor er vi egentlig hen? Men så er vi jo ikke færdige. Så ved vi jo kun, hvad vores største opgave er lige nu og her. Så har vi også noget med cirkler. Vi er jo også meget moderne, og det handler om digitaliseringskompetence. Det handler simpelthen om at sige, det med data er fint nok, men der er også det med analyse, alt det med algoritmer osv. osv. Og så er der også den med tilladelse. Må vi overhovedet, hvad der er? Og som I kan se her, så giver der forskellige områder. Nogle gange har man det hele, og det er lige der, hvor vækst og brug kundedata skal finde sted. Vi har data, vi har algoritmer, og vi har tilladelse. Det er kernen. Herinde, der sker det. Men vi ved jo også godt, at nogle gange ligger man lidt herude. Og der er det jo vigtigt, at man diskuterer lidt, hvilke ting har vi? Hvilke data har vi, som vi overhovedet ikke udnytter? Hvilke tilladelser har vi fra vores kunder, som vi slet ikke bruger til noget? Hvilke algoritmer kan vi egentlig køre? Software, vi har købt, mennesker, vi har ansat, som vi ikke bruger til noget? Og så diskutere, hvordan rykker vi tingene, der ligger herude, inde i det her system. En super vigtig øvelse, når man er i gang med brug kundedata. Hvad er det egentlig, vi mangler, og hvor er vi på vej hen i det her? Og ja, den kan også rives ud og arbejdes videre med i det her forstand. Så er det forbi med de sjove modeller og de enkle. Nu kommer der rigtig arbejde i gang, fordi nummer 3-modellen, det er jo en gennemgående analyse af, hvilken slags data har vi, hvorhen og hvad ligger der. Og det virker lidt kedeligt, men jeg lover jer, at det er en god og sjov øvelse, især igen, om man er flere fra en virksomhed, der bidrager med. Om man du skriver ind her, eller man booster den op stort og laver med post-it notes på en væg, det finder man jo selv ud, hvad man er mest til. Men spørgsmålene er jo sådan set det med data. Hvem har egentlig adgang? Hvor kommer data fra og hen? Hvordan bliver de transfereret? Er det noget, der sker automatisk? Vi har et system, der opdaterer hver nat alle data. Eller er det sådan en klippe-klistre-øvelse i Excel? Du vil jo sige noget? Jeg tænkte bare, måske skulle vi lige give dem lidt eksempler på data, hvis folk er lidt forvirret. Det kunne jo for eksempel være stamdata, købsdata, adfærdsdata online, adfærdsdata in real life. Det kunne være forskellige slags data, man kunne putte ind i den her model. Ja, fordi en af de ting, vi har oplevet i projektet, det er jo, at det er jo sjældent, vi mangler data. Altså alle virksomheder har jo en masse data, men er måske ikke helt klar over, hvad man har. Man er ikke helt klar over, i hvilken database det ligger, og det er jo sådan set her, hvor øvelsen går ud på, hvor ligger det egentlig hen, i hvilken format,
Hvem har adgang? Er det os? Måske har kunden selv adgang til noget, og vi skal aftale, at de sender det til os. Der er også det spændende spørgsmål om tredjepart, som det så fint hedder. Det er alt det data, der ligger måske hos Amazon, hos Google, hos Facebook, hos LinkedIn, alle de der ting, der er rundt. Så hvordan hænger det sammen? Det er sådan lidt mere datanørdet, men en meget vigtig og til dels også rigtig klog øvelse at finde ud af, hvad har vi egentlig at gøre godt med? Hvor er vi henne på den her rejse? Og så model nummer 4. Det handler jo i den grad om at se forskel mellem, er det data, der giver noget indsigt over for, hvad der er vigtigt for mig som leverandør, og eller er det data, der giver noget indsigt, hvad der er vigtigt for kunden at være med for det her, eller er det data, der beskriver, hvordan har vi det samme i det her. Det kalder vi for mig også og dig perspektiv. Og det er ret spændende at se forskel og diskutere med virksomhederne forskel med, at man har faktisk typisk ret meget data om, hvorfor er det vigtigt for os, for mig som leverandør, så jeg ved, hvor meget de køber, hvor meget de betaler osv., og så kan jeg regne ud, er det en god kunde, er det en profitabel kunde, hvor mange nye kunder har den kunde hjælpe mig med at finde. Så de der ting, det er der normalt rigtig fint registreret, det er digitaliseret, om vi har analyseret det, det er sådan mere et spørgsmål om, hvor meget udnyttelse der har været. Så kommer vi til os. Det er der normalt ikke så meget registreret. Alle sælger ved godt, hvordan de har det med kunden. Callcenter, hvad man nu har, ved det godt. Vi kan også kigge på websider, hvor mange minutter bliver de på en webside, hvor falder de af osv., men det data ligger typisk ikke hos os, det ligger hos en IT-provider osv. Så der begynder det jo, og her har vi jo så den disciplin, vi bruger rigtig god tid på at snakke om, hvor meget data har I egentlig, der reelt set beskriver kundens behov. Altså, hvor meget rigtig kundeindsigt har vi i vores data. Ja, vi kan altid finde noget, men det er sådan set lidt mere spændende at kigge på. Hvad har vi, hvor er vi hen, og kan vi bruge det her? Fordi det vil afgøre, om kunden køber noget. Det her afgør, om vi gider at arbejde med kunden. Så det er sådan set det. Jamen, det var den hurtige tur igennem. En benchmark inde på brugkundedata.dk. Der ligger jo en benchmark, hvor man kan se, hvor man ligger henne som virksomhed i forhold til 500 andre danske virksomheder. På alle mulige forskellige variabler og områder i virksomheden. Så kan man lige se, jamen, hvor har man brug for at give lidt mere fokus, og hvor er man egentlig rimelig godt med. Og igen, som Pia sagde tidligere, det er jo ikke meningen, at man dør over, at der er 4 modeller og en masse ting. Bare start med en. Altså bare få lysten til at arbejde, bare for at tænke nogle ting igennem. Og her er der 4 muligheder for at få struktur på de diskussioner, der er vigtigt for din virksomheds vækst og indtjening. Og start med en enkelt proces, men også tænk videre, ligesom Pia sagde, byg det ind i noget flow i virksomheden, også i forhold til alt mulige støtteordninger osv., så vi kan komme videre med det her. Men det her er i hvert fald vores gode mulighed at komme i gang med brugkundedata. Ja, men der er langt mere end det. Inde på brugkundedata.dk er der inspirationsvideoer, der er et BI-system, så I kan gå ind og se, hvordan kan man se de forskellige dataer. Og så er der også en benchmark, hvor I kan gå ind og svare på få spørgsmål og blive benchmarket op imod 500 andre danske virksomheder i forhold til, hvor gode er I til at tænke kundedata ind i forskellige strategiske punkter. I er altid velkommen til at kontakte os via Erhvervshusene, og vi vil gerne hjælpe jer i gang. God arbejdslyst.